Må vi have lov at se, hvem du er? Fordi normalt diskuterer vi jo ikke med formåbede mennesker i det her land. Jamen, det, det, det må jeg gerne. Altså, det, det er vigtigt for os at sige, at vi har jo ikke masker på for at skjule, hvem vi er. Vi vil gerne stå frem og sige, at det her Det er et seriøst problem. Øh, men jeg vil også tage den på igen, fordi det er vigtigt hele tiden at holde fast i, at det er altså den her øh, dukkepolitik, vi er, vi er ude efter. Så, så nu har I set det, og nu tager jeg den på igen. Og som lytterne kan høre, så er der også en forskel i lyden øh, på, om Kasper Gevaldi har sin maske på eller ej. Det er en latexmaske, som er øh, grå, vil jeg kalde den, øh, og som giver sådan et rimeligt et udtryksløst øh, udtryk, når, når du har den på. Og Kasper Gevaldi, du tager den på igen. Men og nu skal vi lige have den rettet ordentligt til. Du har lidt problemer op ved øjenbrynene med at få den til at sidde ordentligt, men jeg tror, vi nogenlunde er der. Lad os håbe, vi kan høre, hvad det er, du siger. Men prøv så at kigge, Kasper Gevaldi, på de her to smukke kvinder, du har stående ved siden af dig. Burde de i virkeligheden også have en maske på? Opfører de sig som dukker, som politikere, som du har oplevet dem? Jamen, altså, først og fremmest tak, fordi I er kommet i dag og, og vil debattere det her og, og og Karen med og Mette specifikt øh, vil jeg helst ikke være efter, men de er jo repræsentanter for en politikers stand, som vi synes øh, ikke gør deres arbejde. Politikerne er blevet valgt til at føre politik, og de fører i stedet for øh, angreb på hinanden personlige øh, fokuser, de er med i vild med dans og madlavningsprogrammer, og derfor øh, skal de ikke hæve deres løn. Så, så, jeg synes ikke, politikerne gør deres arbejde, og det er ikke myndet direkte på, for og Mette. Det, det, er alle sammen, så, så jeg vil ikke være personlig. Mette år har Dukkepartiet fat i noget, som du oplever det, eller hører det? Men det der, han siger det her, nej, eller hvad, Men det har du altså ikke. Vi bruger hele vores vågne tid på at debattere politik og bruge vores kræfter på at føre Danmark et sted hen, hvor vi tror på. Hver sin vej, vil jeg sige, Karen og jeg, men, men det handler jo rent faktisk om, hvad vi synes er bedst for Danmark, og det er sådan, vi arbejder hver eneste dag. Og når du står og siger, at, at, at vores politik bliver lavet spindoktorer, nu står vi så her live uden spindoktorer, men hvis man skal have fat i dit såkaldte parti, så kan vi jo se på hjemmesiden, så skal man via et pressefirma, fordi man kan ikke få kontakt med jer direkte, man skal via et pressefirma.